Afsnittene N1 og N2 på det nye Universitetshospital i Aarhus, DNU, er ved at være klar til den sidste indretning. Al belysning er leveret af solar, og på for eksempel intensivstuerne er der taget den seneste belysningsteknologi i anvendelse, nemlig Kelvin Change. Jamen, Kelvin Change er lys, som vi kan styre. Vi kan styre det, hvilken farvetemperatur vi vil have. Det er det, vi kalder Kelvin. Vi kan styre intensiteten, altså dæmpe lys og skrue op for det, ligesom vi har kunnet i mange år. Vi bruger det her for at skabe forskellige scenarier. Når der bare ligger en patient, så er det rart med noget hyggeligt, noget hjemligt, noget vandt belysning. Det har vi her på panelet, som vi kalder varm. Så går det over og bliver helt gulligt, som vi kender det derhjemmefra. Når nu personalet skal arbejde herinde, skal de tage en blodprøve eller noget, hvor de skal sætte detaljer og sådan noget, så er det rart at få lidt mere lys, lidt mere blåligt lys. Det kan vi så vælge her. Den hedder kold på det her panel. Det er noget, som sygehuset har valgt, for at det skulle være så simpelt. Og lige til, så alle kunne finde ud af det. Der kan vi jo så se, nu skifter lys til helt blåligt. Og det er meget, som du har i dagslys, altså midt på dagen. Og så kommer rengøringen pludselig. Hvad så? Så trykker vi over på rengøringen. Og der går den så op på 100% belysning. Her kører den med 4500 kelvin i det her tilfælde. Og det gør, at du kan se alle fnullermænd ude i hjørnerne. Så derfor har man den indstilling også. Det er selvfølgelig ikke en indstilling, hvor patienterne skal ligge og kigge i. Så det er noget, man gør, når der er tomt herinde. Så har vi så en, vi kalder døgnrytme også. Ja. Det er ikke, fordi vi kan se noget særligt nu her, fordi lyset følger så nogenlunde det, der er udenfor. Den går op på de allerhøjeste kelvingrader, fordi vi er tæt på middagstid. Døgnrytme, det skal jeg måske lige sige, det er så en, som følger lyset udenfor. Det vil sige, at om morgenen har vi et gulligt lys, ligesom når solen står op. Hen over dagen bliver det mere og mere blåligt. Vi skruer også op for intensiteten, så der bliver mere lys herinde. Og så hen over dagen skruer vi så ned igen. Vi kører det hele på daglig. Daily, det er den standard, som belysningsbranchen har udviklet i samarbejde. Daily er en open source, det vil sige, at du kan tage et armatur fra en fabrikat, du kan tage en styring fra en tredje, og så kan du mixe det sammen, og så programmere det op. Daily-softwaren, i det her tilfælde fra Helver, det downloader du gratis. Og det vil sige, du er ikke afhængig af nogen fabrikat. Du er ikke afhængig af, hvis du skal have serviceret det her anlæg, at du skal have en specialist ud og lave det. Du kan ringe til din huselektriker og få ham til at programmere det. I det her tilfælde, der har vi armaturer, hvor der sidder to dioder, en kold og en varm diode. De er styret via en daily driver, som kører på den, der hedder daily DT8, device type 8, som er color control. Det vil sige, at vi kan styre alle informationer i en adresse, hvor man tidligere skulle styre hver farve for sig, man skulle styre intensiteten for sig. Der er jo desværre at mixe det her døgnrytme hen over dagen. Nu her, når vi har en adresse, vi skal køre det hele i, sender man et signal ud, siger, nu skal vi have 4000 kelvin med den her intensitet, så finder styringen ud af det. Og det her, det er så bare en overbygning på dagligen, at man nu har color control. Så for elektrikeren er det 5-leder kabel ud, og så daglig bussen ned på controlleren, og daglig bussen ned til det her panel. Og så er det simpelthen bare at programmere. Der findes to typer controller fra Helver med henholdsvis 64 og 128 adresser. Controllerne kan individuelt styre sensorer, tryk og armaturer.